åndssygst. Ham Tobias, ikke? Fuck, han er mærkelig. Ja, Tobias han er fandme mærkelig, altså. Han læser så mange bøger, og så engagerer han sig overhovedet ikke socialt. Det er... Det er ligesom, at han lever sin egen verden, ikke? Ja. Hvad så, drenge? Er I med i skole? Nej. Nej, ikke rigtigt. Ikke rigtigt, nej. Vi tager en pjekkedag, så er i byen senere, så... Kan jeg komme med? Jamen, vi er sådan lidt mange, ikke? Ja. Og, Det er du kender. du har jo også nogle bøger at læse, ikke? Nej, men jeg har toget til nu. Ja. Hej. Nej. Det er fint.